Okay, så nu laver vi vores video i dansk, hvor vi har lavet en analyse af digtet på Memphis Station. Yes. Skal vi lige introducere bogen først? Ja, digtet først. Digtet, ja, det er skrevet af Johannes V. Jensen fra hans digtsamling Digte i 1906. Og han er en kanonforfatter, og han skriver meget om det moderne og den teknologiske udvikling og kritisk bevidsthed over menneskets ændrede vilkår i den moderne verden. Ja, så har vi genre og kompositionen, som ligesom spørger om, hvad for en først genre, hvad for en type digter der taler om. Og vi har snakket om, at vi synes, det er centrallyrik for det første, fordi at den er skrevet efter år 1800, og så tager den også udgangspunkt i de oplevelser og følelser og tanker, som digterjeget har. Og det kan man for eksempel se, når det er, han siger, og hvorfor bliver jeg ved med at betale et kontingent til denne plebriske knejperkur af en tilværelse. Hvor det sådan er tydeligt at høre, at digterjeget er utilfreds med at betale sit kontingent til denne tilværelse, som han sammenligner med en bandkur. Ja. Og så kompositionen i digtet er også, at det er en alternativ struktur fra hvad vi førhen kender, så det er også et modernistisk stiltræk, og så er den mere sådan kaotisk i sin opbygning, det vil sige, at nogle af versene er lidt længere, og nogle er lidt kortere, så det er bare sådan, hvad han lige har lyst til. Det er ikke som førhen, at man ligesom har skulle haft, så skal der være 4 linjer, så skal der være 4 linjer, så skal der, altså sådan, så at selve teksten ser pæn ud. Ja, det er der ikke så meget med. Og så er der et tidsforløb i digtet. Der har vi sagt, at man godt kan fornemme et tidsforløb på grund af, at der bliver brugt nogle forskellige ord, som for eksempel i starten, så står der, natten er så øde og udslugt. Så det beskriver jo lidt, at det er nat på det tidspunkt. Og så et par vers længere hen, så står der så, at nu lysner det, eller nu dages det, står der, og lyset siver glædeløst ind over det både fængsel. Og det beskriver så, at det der bliver morgen. Så der er sådan et tidsforløb i digtet. Ja. Skal jeg bare gå videre? Ja. Ja. Jo, så er det om digtets grafiske opsætning. Nogle af digterne. Ja, om der bliver brugt jeg og vi, men hvad forstår du til mig? Ja, vi springer den der. Altså, jeg ved ikke, hvor vi er henne. Jo. Men det har vi lige lidt været inde over. Altså, at det skifter i sådan længden på versene og sådan noget der. Og det var den der kaotiske, som også er et modernistisk stiltræk. Ja. Ja, så er vi sprog og stilistiske virkeligheder. Hvor der er ikke nogen rim i digtet overhovedet. Som også lidt passer ind i den der ubundne form. Så næsten mere kaotisk, man ved ikke helt hvad. Man kan ikke rigtig forvente, hvad der kommer bagefter. Og så er der også meget billedsprog. Og så har jeg et eksempel, hvor der står: og se nu, hvor Mississippi i sin seng af oversvømmet skove vågner mod dagen. Hvor det er sådan meget billedsprog i, at der er en seng af oversvømmet skove. Og det er der også bare meget generelt i digtet. Ja. Og det er også det, der gør det til et modernistisk stil. Ja, det er også et modernistisk stiltræk. Jeps. Hvor vi nu bytte der. Ja. Vi har sagt, at vi primært befinder os i et psykologisk rum, da fortælleren ligesom stiller spørgsmål og undrer sig over nogle forskellige observationer, han laver. Og der har vi et citat, som hedder: hvorfor holder toget her time efter time? Hvorfor er min skæbne gået i stå her? Og det er så, der stiller han så 2 spørgsmål, som jeg er ikke sikker på, at man besvarer dem, men det viser i hvert fald også, at han sammenligner toget med hans skæbne, som de begge 2 er gået i stå. Og det kunne så også være et symbol på, at toget var sådan der hans liv på en eller anden måde måske, eller
Jeg ved ikke, om de måske... Ja. Ja, det kunne man i hvert Det fald kan være godt et sige. symbol på hans elendighed. Altså, det er som om, han i hvert fald giver skylden meget på, at han ikke vil være her i Memphis på toget. Ja. Altså, vi snakker om, at vi synes, han overdrev lidt meget i forhold til det der er rimelig voldsomt, at godt vil flytte, hvis det er, at toget er forsinket hele tiden. Det er lidt. Det er sådan lidt. Man fornemmer lidt, at han i gang med lidt ophidset. Ja, Ingen af der læser derop, eller jeg ved ikke om... Ja. Ja, i digtet, så måske er hans følelser, de sådan præger lidt hans ord, og så videre. Ja, det er lidt som om, han har haft en dårlig dag, og så går det bare alt sammen ud over toget. Altså, men det er også nederen, hvis toget kommer for sent. Men... Okay. Ja. Ja, vi skal gentage det. Ja, vi kommer til at den 2 gange, eller? Jamen, så er der det der med digtets stemme. Ja. Ja. Så i digtet er der, hvor det en stemme, som er den her jeg-fortæller, og som faktisk det var som psykologisk punkt, hvor fortællerstemmen også bare sådan hans tankestrøm, så det er ikke rigtig noget, der bliver sagt højt. Og så er der er ikke særlig mange personer i digtet, der er selvfølgelig jeg-fortælleren, og så er der en jomfru, han nævner, som han vil sende i Memphis. Og så taler han også, senere i digtet, så taler han til skaberen, som så er Gud. Altså, der siger han, hvor verden er døv og flyttelig, hvor skaberen er talentløs. Hvor det er også lidt modernistisk i det, at det er sådan mere, man bevæger sig mod noget mere sekulært, og han synes, skaberen er talentløs, der er ikke noget sådan se op til Gud på samme måde som tidligere. Mm-hmm. Ja. Så er der digtets handling. Og ja, altså digtet handler jo det handler om, at ja, vi har den her persons kamp om han skal blive på Memphis, eller om han skal rejse ud i verden. Og det er ligesom... Okay. Det er 100. Det var bare... Så nu er det altså lige med. Ja. Om han ligesom skal rejse ud i verden for ligesom at undslippe den her triste tilværelse, som han føler sig i. Og det afspejler lidt eksistentialismen og den sådan fokus på individets eget frie valg om at tage ansvar for sine handlinger. Og det er også lidt digtets tema, at sådan, han står lidt i en følelse af frustration over hans liv og sådan noget, og han søger lidt en mening efter lykke, og det er også et igen centralt tema i eksistentialismen. Ja, og så har vi jo også snakket om toget som et symbol på hans skæbne og den rejse, han overvejer at tage ud på. Så har vi lige noget sammenligning med andre værker. Ja, og så... er det mig, der skriver den her? Det tror jeg. Ja, så hvis vi sammenligner den med Karen Blixens digt Ringen, så har de altså det til fælles, at der bliver snakket om ting mellem linjerne. Så der bliver snakket om... Altså det er som om, at begge historier faktisk har en mening, men at man ligesom skal ind bagved og sådan se, okay, hvad er det egentlig, de mener, når i Ringen, når det er, de siger skeden, kniven og sådan noget, eller dolken, eller hvad det er. Så der snakker vi om, at det var ligesom det her seksualitet og sådan noget, der kom på banen, eller mellem linjerne. Og så her på Memphis Station, så er det der mellem linjerne måske mere det her med at flygte fra sin tilværelse og ja, rejse væk på nye eventyr, ud mod nye horisonter. Det. Ja. Det er lidt. Husk at sub